lysglimt fra en fjern planet. Hvor kom du fra? Er du kommet for at blive? Eller er du mere som en tro, alt for gennemsigtig? Jeg var nøjes med et lysglimt eller to. Du kom ud af ingenting, jeg var ret forsigtig. Årene har taget på min sjæl, så jeg går på listesko, hvis jeg føler noget er rigtigt, for ikke at blive såret igen. Jeg griber den stjerne, jeg fik sendt. Luden forbeholder jeg åben. Jeg håber lyset trænger ind, og jeg tør sænke min